at vi lige har været i Godmorgen Danmark og snakket om nudler. Det fatter jeg ikke. Behøver du at sige det hele tiden? Citronmåne, det er en fucking god kage. Du er rigtig dum, når du siger sådan noget. Er du klar over, hvilken udfordringer jeg har? Får du hjælp til dem? Gid, jeg fik hjælp til dem. Håber, det bliver bedre for dig snart. Det håber jeg med mig også. Jeg synes, det var sjovt at være i Godmorgen Danmark. Kan jeg ikke godt forstå? Det var også sjovt. Løber du tit rundt om dig selv? Måske. Nej, men det ville jo være dumt at gøre. Undulater er jo egentlig en sygt mærkelig fugl. Pludselig undrer jeg mig over, hvor det kommer fra. Quiz? Skal vi have en quiz? Render du rundt med alt muligt i lommerne? Synes jeg ikke, jeg gør. Det kan godt være, jeg gør. Tosset er der at sige. Ja. Uhyggeligt, at den her samtale kan blive ved. Vidste du godt, at det skal den faktisk? Nej, det vidste jeg ikke. Xylofon, det er et instrument,